Når man skal lave mad til mange, og så med rødspætter, så er det jo sådan helt klassisk at lave nogle rødspætteruller, som man lige damper en gang og serverer lige ude. På at dampe dem dagen i forvejen, så de sætter sig i køleskabet og bliver kolde, så serverer man dem som kold ret, og så laver man sådan en persillecreme til, som man laver på blendede æggeblommer med en lille splat fløde i, og så blender man persillen op i og smager til med salt og peber. Det kører man henover. Jeg lover jer for, at de vil stå i kantinen og klappe alle sammen. Det er rødspætteruller med persillecreme. Punkt.